Folkens, i den her hal, der bliver der produceret millioner, milliarder af tryksager hver eneste dag. Det her, det er muligvis den flotteste, der nogensinde er kommet ud af Lasertrucks heldige haller. Jeg har lige set den første gang, det er som at få en baby. Næsten. Jeg har lyst til bare at kramme den, køre en god Stevie Wonder på den. Fordi det her, det er rød, og det er det første eksemplar, der er kommet ud af dødstjernen her bagved. Jeg sidder sammen med Anders, som er min gamle makker, gamle hiphopper faktisk, som altid har givet 50% rabat til alt, der bare var randomly rap-relateret, ja. I hvert fald når jeg ringede. Ja. Så Anders, han er the good guy. Vi elsker fysisk musik her omkring, og det kan vi lave, fordi at Lasertruck kører god stil. Vil du lige nævne det tekniske? Skal jeg prøve at nørde lidt? Jamen det vi har gør med, det er jo en offset-tryk. 30x30 sag, vi har knaldet noget soft touch kassering på. Det er lige med det her, og den er helt bindt indbundet, kan man se her, og den er garnhæftet. Hvordan selve bogen er, fungerer, vil jeg lige overlade til Per, men jeg ved, vi kan fortælle så meget, det er noget 150 gram papir. Så meget kan jeg sige. Hvis du køber rød og coverbooken her, CD'en på side 1, så har vi alle teksterne. Inklusiv en hel masse baggrundsviden, så lægger jeg den. Do you catch this? Can you fathom the niceness? På det lille lortekammer, kan det være derinde, mand? Kan det være derinde? Min morfar stod og mor tog sin afsked ved at fortælle, hvor maskinen kan være, hvor gravet ned. For de var frihedskæmper, og det er tit, jeg tænker, om jeg kunne gøre som disse mennesker. Min morfar stod og mor tog sin afsked ved at fortælle, hvor maskinen kan være, hvor gravet ned. Så er det altså den her, der er den fysiske kompagnon til det her værk, der hedder Rødder, som jeg er pissehammerende stolt over at have sat i verden. Så tusind tak til min makker Claus Nivo, som har været med hele vejen, fik ideen i sin tid, og til alle dem, der har hjulpet til de 10 rapper, der er på. Det er god stil, lad os få den ud i verden nu. Mwah.